Efter 10 år på markedet er der stadig noget drengebande over gruppen D&D. Følg dem under indspilningen af deres seneste album om lidt. Frankie er hverdagspigen, der efter et mislykket forhold har mistet troen på kærligheden. Så møder hun Johnny. My head is full of quarrel. Like an egg is full of meat. Han sætter alt ind på at vinde hende. I got a crush on you. Burger Deluxe! Be careful! Men det holder hårdt. Look, you don't just decide to go falling in love with people out of the blue. Film med Michelle Pfeiffer og Al Pacino på DR1 tirsdag. Her på søsterkanalen DR2 har vi som sædvanlig en række gode søndagstilbud. Klokken 20 fortsætter vi vores glimrende serie om pavedømmets historie. I morgen er vi nået til striden mellem Rom og Konstantinopel. Men den efterhånden gamle strid med Konstantinopel dukkede op igen. Og med den fulgte igen tvivl om pavens autoritet. De to kirker var med tiden langsomt glidet fra hinanden. Der var forskel i sproget og i den teologiske praksis. For eksempel tillod grækerne deres præster at gifte sig, hvad de må endnu i dag. Og selv aldergangen var anderledes. Et opgør mellem øst og vest synes uundgåeligt. Senere søndag er vi så nået til det tredje og sidste afsnit i kriminalserien Wexford. Her opsummerer Wexford selv sagens problemer. We have two murder victims. One attempted murder victim. One girl missing, could be dead by now. One suspect in custody. Zach Nelson was inside when Ronnie Johnson was attacked. So, we have a potential murderer at large. Now a question. Are these murders racially motivated? Well, if they are, somebody got it wrong with Annette Bystock. Unless she was murdered because of something that she knew. Og der er selvfølgelig også mange andre gode programmer på DR2 i morgen. På gensyn. Gult hold her i Vækkerby. Skift. Extreme på DR1, fredag 20.00. Den danske gruppe D&D udgav i november 1997 albumet Sympatico. Vi fulgte dem fra de første indspilninger i maj 1997, indtil pladen var på gaden. D&D er i øvrigt Grammy-nomineret og skal snart på Danmarks turné. Den opmærksomme seer vil jo undre sig over, hvorfor vi egentlig står her i en golfklub. Jeg ved det heller ikke. Vi går over til vores indsendte udarbejder. Nu skal vi vise, hvorfor vi egentlig er her. Mange vil spørge, er det her ikke måske en D&D-paraply? Jo, det er det. Grunden til, at vi er herude, det er på grund af, vores god ven Torleif var en tur i Tokyo. Og der var han nede i undergrundsbanen. Der mødte han en japaner, som stod og dagdrømte, mens han ventede på toget. Og han dagdrømte om, at hans næste søndag skulle spille golf. Han spillede golf. En drømme med sin paraply i undergrundsbanen. Sådan ser vores kop ud på vores nye plade. Nu vil vi prøve at gengive det, vi glæder os til i lang tid, hvordan man egentlig gør det. Jeg tror, vi vælger den her ende. Rally! Og det flyver endnu! Det der, det var produceren. Jeg har en vittighed.
Hvorfor skal man aldrig lade sine musikervenner med tinnitus låne ens telefon? Fordi hvis de får fat i en telefonsvarer, og telefonsvaren siger længe besked efter hyletonen, så får de jo aldrig nogensinde takten, for det hyler hele tiden. Så det bliver meget dyrt telefonregning.